er batteri nok til det. Okay. Okay. دقيقة هنا تبعي هنا تبعي هنا. يا عم انا كلمته. حطيت معلومات. Se, vi gør lige et lille stop her, fordi... Okay. Ja. Men lad os lige gå. Og vi skal til at skynde os lidt. Og det er skønt vejr. Altid. Det er en af de gode ting, især det her område. Med cirka 3000 år før Kristi fødsel, der er der en konge, der hedder Narmer. Og han samler landet, altså Øvre og Nedre Egypten, til ét land. Inden da ved man ikke, om landet har været delt, og i givet fald, hvem der har hersket. Men altså cirka 3000 år før Kristi fødsel, så samler Narmer Øvre og Nedre Egypten til ét land, og hermed danner han det, der hedder det gamle rige. Og med det gamle rige, der hører blandt andet pyramidetiden til, de hører til det gamle rige. Og det bliver indledt med kong Narmer. Så 2250, der kommer der en såkaldt mellemtid. Her bliver landet splittet, det bliver delt mellem flere hersker, det har økonomiske problemer, og den periode varer cirka 100 år frem til 2150 før Kristi fødsel. Så kommer der en konge, en der hedder Menhotep. Blandt andet ved Cairo Museum, der har man sådan en statue af Menhotep, hvor han har sådan kæmpe store fødder, men mange mente, at han havde det, der hed elefantitis, og nogen siger også, nej, det er kun metoden for, hvordan kunsten var dengang, at man afbildede den med kæmpe store fødder. Men det var altså Menhotep. Han samler landet igen i 2150 og danner det mellemste rige, og han starter med det 11. dynasti. Og der bliver landet samlet igen, landet har det fint, og så kommer der en ny mellemtid. Perioden i det mellemste rige varer 500 år frem til 1650. Så kommer der nogle fremmedstammede til landet, de såkaldte Hyksos-folk. De kommer og laver lidt ravage i landet. Igen er der økonomiske problemer, og der starter en ny mellemtid 1650, som også varer i 100 år. 1550, der er det to brødre fra Luxor, Kamos og Amos, der samler landet og danner det nye rige. Og her bliver den lokale guddom i Luxor, han bliver ophøjet til landets førende guddom, Luxor Karnak, for en meget større betydning end før. Inden da, der havde hovedstaden været i en by, der hedder Memphis, der ligger cirka 15 km syd for Cairo. Kongerne havde deres paladser der, og da brødrene kom til og dannede det nye rige, så fik Luxor Karnak en meget større betydning. Vi kommer også til at beskæftige os med Luxor Karnak senere på ugen. Det nye rige generelt er meget, vi kommer til at beskæftige os med. Der er blandt andet her, hvor at sådan en farao som Ramses II, ham med Abu Simbel-templerne, han hører til faraoen som Hatshepsut, den kvindelige farao, der tog magten fra sin stedsøn, Tutmosis III. Hun hører også til i det nye rige. Så kommer der en tid, hvor igen der er uro. Økonomien har det ikke godt, der er splittelser. Jeg vil sige, at perioden i det nye rige varer i 1500 år frem til 1050.
Og så er der splittelser. Landet, der kommer en masse af de her fremmede herskere og deler landet op. Og indtil 332. 332, der kommer Alexander den Store til landet. Og ved hans død, der starter en periode, der hedder den ptolemæiske periode. Alexander den Store, da han kom til landet, så tog han meget af den her gamle religion til sig. Var meget, meget, meget begejstret over alle de her fantastiske, flotte templer og meget af den gamle religion. Så han tog meget af den gamle religion til sig, og ved hans død, der startede der en periode, der hed Ptolemæerperioden. Her hed alle kongerne Ptolemæos. Ptolemæos den første, den anden, den tredje og så videre. Og så kommer vi til Edfu-templet. Fordi ved Edfu-templet bliver startet af Ptolemæos den tredje. Og den bliver startet ca. 237 før Kristi fødsel og bliver indviet i 57 før Kristi fødsel. Altså en bygningsperiode på næsten 180 år. Så det blev bygget på og blev bygget på her på templet, og det er et utroligt smukt tempel. Selvom vi siger, at det er noget moderne bras, jamen grunden til det er, fordi det har cirka 2040 år på bagen, og derfor så er det et af de nyere templer. De andre, Karnak-templet for eksempel, er bygget allerede, er der noget, der er tilbage fra det mellemste rige, altså cirka en 1650-1750 før Kristi fødsel. Men det her, det blev startet i 237 før Kristi fødsel, blev afsluttet i 57 før Kristi fødsel. Og templet her er et meget, meget fint demonstrationstempel. Det er bygget, ligesom næsten alle templer er bygget i Egypten, nemlig modellen med de kinesiske æsker. Hvis man starter i det midterste kinesiske æsker, hvis man starter i det midterste centrum af det, helt inde bagved, vi kommer til at nå ind, der har vi det allerhelligste. Det her gudstatuen bliver bevaret. Og rundt om det allerhelligste, der har vi nogle rum, det bliver kaldet for sakristier, for det her, man opbevarer alle tingene, man bruger til ritualer osv. Så går vi ud igennem en lukket, overdækket søjlehal, hen til en åben, ikke overdækket søjlegård, og så afslutter man med pylonerne, portåbningen. Og ved pylonerne, der er der altid nogle meget, meget velkendte relieffer. Blandt andet er der Farao, en Ptolemæos et eller andet, fordi det var jo fra Ptolemæos den 3. til Ptolemæos den 8. at templet blev bygget. Og han står her og offrer nogle fjender. I kan se, at han holder nogle fjender ved håret, der siger, please, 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 til guden templet er videt til. I det her tilfælde, så er det Horus. Han er ofte afbildet med en mand, som med et falkehoved. Han er også afbildet med denne her vingede soldisk, altså med kobraerne, som er et helligt symbol, og så solen og vingerne. Det er også en af Horus' afbildningerne. Så han står der og takker Ptolemæos for, at han har ofret fjenderne til ham, og giver ham et scepter, der er nogen, der giver ham et dolk, alt efter hvad det er. Men templet, det symboliserer Gudens hus, Gudens hjem. Det symboliserer livet på jorden. Og så med det kommer der en lille skabelseshistorie. Det handler nemlig om Atom og benbenstenen. Man siger, at Atom, han skabte sig selv og verdenshavene. Først så sagde man ved at onanere, så tænkte man, det er måske ikke så børnevenligt, og så sagde man ved at nyse. Så skabte han sig selv og verdenshavet. Verdenshavet hedder Nuen, og man siger, at alt opstår af Nuen. Op af verdenshavet, der stiger benbenstenen, og benbenstenen er sådan en pyramideformet sten, så det var smart, hvad angår pyramiderne, symbolet for det evige liv. Og I kan se de her murbrokker rundt om templet her, og omme på den anden side skulle symbolisere det her verdenshav. Og når I går ind i templet, jo længere man kommer ind i templet, jo mere bliver loftet sænket, gulvet hævet, det bliver mere mystisk, og man siger, at gulvet bliver hævet, fordi benbenstenen, der stiger op af verdenshavet, det skulle jo symbolisere Gudens hjem. Så det er altså Horus, at templet er videt til, og hans historie får I meget mere at vide om, når vi kommer ind på den anden side af templet. Skal vi ikke gå ind og kigge? Yes.
til det allerhelligste, det er altså ypperste præsten og præsterne og farao selv. Jo vigtigere man var, jo længere kom man ind i templet. Men det var altså her, at pøblen kunne komme til. Og hvis I lige forestiller jer, at alle turisterne her er gamle egyptere, okay? Så kom pøblen altså her ind til, og de kom ind blandt andet under de store festivaler. Når der blev holdt en stor festival, så kom de herhen og ofrede til guden templet at vide til. I det her tilfælde, så er det Horus. Men fordi at der var så mange mennesker herinde, så var det en god mulighed for at få lavet nogle offentlige instanser. Så her var der skatteopkrævninger, der var retssale, der var alle mulige offentlige social- og sundhedskontorer, alle mulige offentlige kontorer, der var her. Og så var der ansat skrivere til at rapportere de forskellige hændelser. Og så kunne man komme hen til de forskellige kontorer og snakke sin sag. Og der var blandt andet en sag om 2 naboer, der skændtes over et stykke jord. Og de skændtes over, hvor til grænsen gik over mellem de her, det her stykke jord. Og de kom hver dag, skrev skriveren, i 8 år. Så kom de her 2 naboer altså hver dag og klagede, eller hvert år og klagede. Og skriveren sagde, nu kommer de 2 idioter hjem. Og til sidst så forsvinder denne her sag ud af historien. Man ved ikke, om det er fordi, at den ene nabo dør, eller om det er fordi, at de har fundet ud af det med hinanden. Men der var altså alle sådan nogle her sager, der foregik herinde i den offentlige søjlehal. Men hovedsageligt blev den brugt som offergård, det vil sige, folk kom med deres ofringer her, og så kunne præsterne tage det med ind til gudestatuen, og så kunne gudestatuen få næring af ofringerne. Og under de store festivaler, der er blandt andet en festival, som var rigtig, rigtig stor og meget kendt også for Edfu-templet, men også for nogle af de andre templer, nemlig det guddommelige ægteskab. Horus, han var solgud krigsgud, og han var gift med Hathor. Hathor, hun var frugtbarhedsgudinde, hun var også musikken og dansens gudinde, hun var glædens gudinde. Og hvert år, så blev det guddommelige ægteskab fejret. Så blev Hathor sejlet, gudestatuen sejlede fra sit tempel i Dendera, sejlede herop til til Horus' hjem i Edfu, og så blev de 2 ført sammen i det guddommelige ægteskab, modtog solens stråler, og så kunne de sikre landets frugtbarhed endnu et år. Og Horus, han blev også sejlet til Hathors hjem i Dendera, og så var der også en festival der. Og hvis I kigger på reliefferne her, skubber jeg lidt til jer. Her symboliserer det altså denne her sejltur, som gudestatuen tager til hendes tempel i Dendera. Så det er altså Horus, der bliver sejlet op til Dendera. På den anden side er der nogle relieffer, præcis de samme relieffer, men så er det altså Hathor, der kommer til Edfu. Så det er det guddommelige ægteskab, der bliver symboliseret her. Og så sagde jeg jo, at grækerne, de tog meget af den gamle religion til sig. Alexander den Store, han var rigtig begejstret for den gamle religion og tog meget af den til sig. Det gjorde ptolemæerne også. Men de kunne, en gang imellem kunne de altså lave nogle græske kiks. Og et af de her kiks, vi kommer også til at se et andet, når vi når Luxor-templet her sidst på ugen. Men et af de her kiks er blandt andet søjlerne her. Fordi i det gamle Egypten, så havde man 2 former for søjler. Man havde lotussøjlen, symbolet for Øvre Egypten, eller papyrussøjlen, symbolet for Nedre Egypten. Grækerne lavede det her kiks, hvor de blandede de 2 søjler, så det blev både lotus og papyrus, og så er der sådan en lidt palmesøjle i midten. Så det er et af de her græske kiks, man kalder dem også for kompositsøjler. Så vi går lige længere igennem, og så går vi ned til den overdækkede søjlehal, og så får vi meget lige igennem. I kan se, der går en snorlige akse helt ud igennem templet. Så skal I forestille jer, at pøblen kunne altså ikke se lige igennem templet. Der var de her trædøre, som skulle gøre det hele meget mere mystisk, og det skulle være vigtige folk, der kom herinde i søjlehallen. Det vi står ved her, det er blandt andet renselsesrummet og biblioteket. Se, templet har været sat til. Og som jeg sagde,
så blev det udgravet der i starten af 1800-tallet, midt 1800-tallet. Der blev templet her udgravet. Og så fandt man en masse af de her indskrifter og en masse af sådan nogle huller. Og så fandt man ud af, fordi at nu kunne man jo så godt tyde hieroglyffer, det startede man med at tyde omkring de her 1920'erne, startede man altså med at tyde de første hieroglyffer. Så fandt man ud af, ved at se indskrifterne på væggen, at det her har været et bibliotek til at opbevare alle de her forskellige papyrusruller, som præsterne sad og skrev ned på. Så det er en masse af de her indskrifter, der blev bevaret her, og masser af de her papyrusruller, der blev bevaret her i biblioteket. Og så kan I se, at lofterne her er lidt sort-svedt. Og der er to sjove historier. Den ene er nok en skrøne, men man siger, at Napoleon kom hertil i slutningen af 1700-tallet, starten af 1798 kom han til Egypten, og så siger man, at Napoleon var meget begejstret for den gamle religion, og han besøgte rigtig mange af de gamle egyptiske templer. Og man siger, at de kom blandt andet også hertil. Templet var ikke åbent, der var ikke nogen, der havde været inde i templet. Og så siger man, at Napoleons mænd kom herhen til, og så var de nogle tøsedrenge, så de tændte nogle fakler, for de var bange for flagermusene og sådan, og så sortsvedte altså lofterne. Men den mest rigtige historie er nok, at da det var, man begyndte at udgrave templet her, så var templerne altså her stadig ikke fredet. Det vil sige, at folk begyndte at bo inde i templerne. De boede også ved Karnak-templerne, og så begyndte de også at bo ved templerne her. Og så siger man, at det var altså de fakler, fordi folk boede i templet, der gjorde, at lofterne var sortsvedt. Den rigtige historie får vi nok aldrig helt at vide. Men altså, det er de to teorier til, hvorfor at lofterne her er lidt sortsvedte. Lad os gå hele vejen ud ind til det allerhelligste, så snakker jeg lidt om det, og så skal vi nemlig tilbage og høre, at vi er så få, som vi er. Det er blandt andet her ved templerne. Så I er ret så heldige. Normalt her ved det allerhelligste, det vi står ved her, der plejer det at være fyldt med mennesker, og man skal kunne møve sig ind. Jeg siger altid, at I skal bare møve jer ind og få taget de billeder, I skal tage. Men altså, nu har man templet næsten for sig selv, så det er en af fordelene ved, at vi er så få, som vi er lige her i den her tid. Godt. Det vi står ved her, det er det allerhelligste. Og det var altså her, at gudestatuen lå. Normalt, den her træbåd, som I kommer til at tage billeder af senere hen, det er ikke den originale træbåd, det er en kopi. Det var en, der hed Auguste Mariette, der fik lavet den her kopi. Auguste Mariette, han har blandt andet også været med til at opføre, det var faktisk hans livsværk, det egyptiske museum i Kairo. Han døde i 1902, men han nåede altså at få templerne her fredet, så man ikke begyndte at skrive på væggene og alt sådan noget der. Inden da, så havde det ikke været fredet, og så vil I se en masse graffiti, blandt andet ved Karnak-templerne kommer I til at se en masse graffiti med I was here og alt sådan noget mærkeligt noget. Men altså, Auguste Mariette var en af dem, som virkelig gjorde meget for at bevare templerne her, og denne her båd er en kopi. Men det var her, at gudestatuen lå. Gudestatuen er en forgyldt horus i granit. Og han lå her, og hver dag så kom præsterne. De kom op til gudestatuen, og for at kunne handle med gudestatuen, så skulle præsterne noget helt specielt. For det første, så skulle alt kropsbehåring af. De skulle barbere alt kropsbehåring. Og så skulle de foretage nogle rituelle afvaskninger. Og mange af templerne, de havde blandt andet en lukket overdækket søjle, havde den ikke den åbne ikke overdækket søjlegård. Så havde de sakristierne, men så var der også andre elementer. Blandt andet var der en hellig sø, og den kommer I til at se ved Karnak i slutningen af ugen. Her der foretog præsterne nogle rituelle afvaskninger, og så kunne de handle med gudestatuen. Og så bragte de gudestatuen herop til på et offerbord, så havde de alle de ofringer, som pøblen var kommet med, dem bragte de hen til gudestatuen. Og så skal I huske på, at
guden var en eterisk gud. Det vil sige, at han fik nydelse, eller han fik glæde af duften af mad, duften af røgelsen, salven. Det var det, han fik glæde af. Så han fik næring af duften af de ofringer, som som præsterne kom med helt til gudstatuen. Og hvad skete der så med maden bagefter? Hvad? Den blev givet til pøblen. Nej, den spiste præsterne nemlig. Så de var godt runde om maven. Ja, de spiste altså den mad, der lå tilbage, efter at guden havde fået næring af. Og ved nogle specielle festivaler, så blev gudestatuen ført op. Der var nogle små trapper op til loftet. Det lukkede den dag i dag, men så var det nogle små trapper op til øverst i templet, og så kunne pøblen også få et glimt af gudestatuen, og så blev der holdt en stor festival. Og de bragte også salve, blandt andet ved nogle af de her 2 rum, som I har lige gået igennem her, så var det noget, man kaldte for laboratoriet. Det var en masse salve og røgelse og alt muligt, som de brugte til at få salvet, altså gudstatuen med. Så det var det, som præsterne gjorde med maden, åd de altså selv. I kan tage nogle billeder, og så skal vi tilbage igen. Men Horus, han er ikke helt så overbevist. Så skal I følge med. Fordi så tager Ptolemæus fat. Ptolemæus, han tager fat i Horus' mor, Isis. Og han siger til Isis, Isis, kan du ikke nok hjælpe mig med at overbevise din søn om, at det her tempel nok skal blive rigtig, rigtig fantastisk? Vil du ikke nok hjælpe mig med at overbevise din søn om det? Og Isis tager ham i hånden og siger, jo, jeg skal nok hjælpe med at overbevise ham. Hvis du lover, at du bygger et flot tempel, så skal jeg nok hjælpe dig. Og så siger hun til Horus, Horus, kan du ikke i det mindste lade ham bygge tempelplanerne? Lad ham vise dig tempelplanerne for templet. Det kan jo være, at du synes, det er ret fint. Lad ham i det mindste vise dig tempelplanerne, og så kan du bagefter beslutte dig, om du gerne vil have det her tempel opført i dit navn. Så tager Ptolemæus fat i arkitektur og astronomigudinden Seshat, i hende med blomsten over hovedet. Og her begynder de at lægge tempelplanerne. Så de begynder rigtig at lægge tempelplanerne for templet her, hvordan det skulle opføres. Og så viser Ptolemæus tempelplanerne, de her murstensbrokker, kan I se, tempelplanerne til Horus. Han viser dem til Horus og siger, se hvad jeg har gjort. Hvad siger du så? Er det så i orden, at jeg bygger et tempel til dig? Og så siger Horus til ham, ja, de er altså fantastiske. Han tager ham rigtig i hånden og krammer og siger, de er faktisk rigtig, rigtig fine. Du må gerne bygge det her tempel til mig. Så på den anden side, så står han sagde, ja, tusind tak, Isis, for at du har hjulpet mig. Og så begynder de tempelindvielsen. Og de laver en masse ting. Blandt andet så strøger de sådan noget helligt vand rundt om i templet. Fantastisk flot relief. Her, der bærer præsterne og faraoen. Han står her i midten. I må meget gerne komme tættere på. Så I kan høre. Præsterne og faraoen bærer gudstatuen ind til sit allerhelligste. Nu er templet færdigt, og det er en stor glæde for folket, og præsterne og faraoen som det sidste bærer gudstatuen ind til sit allerhelligste, og så ser I altså den her fantastiske, flotte Horusbåd med de 2 falkehoveder på den ene og den anden side af båden. De er også større end alle andre, især foran fjenderne. Der var fjenderne små, nogen han kunne tage på håret. Selv han var mægtig og stor. Skal vi gå over, så vil jeg vise en lille tegneserie. Jeg skal stoppe her så meget. Jeg vil bare lige gøre jer opmærksom på, at I se, at der er meget af de her, der er udraderet. I kan se især hænderne og fødderne på guderne og de forskellige reliefer, at de er meget udraderet her. Kan I se det? Og også hænderne og fødderne og alt det der. Ved I hvad? Den historie, den får I i morgen. Ha! Nej! Jeg skal citere, at altså, relieferne her og indskrifterne altså, tog mellem 6-10 år at lave. Og Ptolemæerne eller grækerne, de har taget meget fra de gamle Egypten
Men de har også rigtig meget mere overdæng. Altså mange af indskrifterne, der går det meget igen. Det er, og mange af reliefferne viser faraoen som offer til de forskellige guder. Så der er mange af reliefferne, der går igen, men der er også indskrifter ind imellem. Ja. Men altså, det to siger... Hvad siger du? Man har tydet det meste, men det er ikke sikkert, at man forstår alt. Man forstår ikke alt, men man tyder, man kan godt tyde hieroglyffer, eller hieroglyffer i dag kan læse hieroglyffer, som de kunne læse en bog, men det er ikke sikkert, at man forstår alt fra den tid, fortolker det rigtigt fra den tid. Ja. Det handler nemlig om, at hvis vi går helt tilbage til Horus' forældre, Horus han havde en mor, der hed Isis. Hende har jo stiftet lidt bekendtskab med ved grundlæggelsen. Hun var kærlighedsgudinde, og hun var frugtbarhedsgudinde, ligesom med Hathor. Men hun var også modergudinde. Hun var gift med Osiris. Osiris, han var guden over jorden. De havde en søster og en bror, for de var for øvrigt også søster og bror. De kunne jo godt blive gift med hinanden dengang. De havde en bror, der hed Set. Set, han var guden over ørken. Han var guden over det uovervindelige. Og han var gift med hans søster Neftis. Neftis, hun var hjemmets gudinde, og hun var også magiens gudinde. Og så er man rigtig godt dækket ind, ikke også? Så man har guden over kærligheden og frugtbarheden. Man har guden over jorden. Man har guden over det uovervindelige og ørken. Og så har man gudinden over hjemmet og magien. Se, Set, han var rigtig misundelig på hans bror Osiris. Han var rigtig, rigtig misundelig, fordi han var jo helt derude i den golde ørken, mens Osiris, han var elsket af folket her på jorden. Så Set, han tænkte, at hvis nu han kunne skille sig af med Osiris, så kunne han være Gud over det hele. Så han gjorde det, at han bestilte en kiste af det dyreste cedertræ fra Libanon. Og så fik han kisten lavet på sådan en måde, at det var kun Osiris, der kunne passe ind i kisten. Og så inviterede han til en stor festbanket, og han inviterede en masse mennesker, selvfølgelig også Osiris. Og så sagde han til folk, den der kan passe ned i kisten, får kisten. Og folk prøvede selvfølgelig. Alle folk prøvede at passe ned i kisten. Og kunne de passe ned i kisten? Nej, kunne I ikke. Det var kun lavet til Osiris. Og så siger Set til Osiris, vil du ikke prøve? Og se om du kan passe ned. Det kan jo være, at det lykkes. Og så sagde Osiris, jeg ved ikke rigtigt. Altså, nu har jo masse mennesker prøvet, at de kan ikke. Ej, prøv nu bare at se, om du kan passe ned i den kiste. Og så går Osiris ned i kisten, og hvad laver Set? Han smækker låget på og smider kisten i Nilen. Så har han skilt sig af med Osiris. Så kommer de to madammer på banen, Isis og Neftis. Fordi de bliver jo rigtig fortvivlet. Især Isis, det er jo hendes mand. Og de sørger rigtig og meget, meget, meget fortvivlet. Og så beslutter de sig for at drage ud og lede efter Osiris. Og så finder de kisten, og de finder Osiris. Og så låner Isis noget magi fra hendes søster Neftis, og får nogle vinger, og så flapper hun med vingerne, og så puster hun liv i Osiris. Men så er der en anden lille ting, der kommer liv i også. Og så forvandler hun sig til en lille bitte fugl, flyver ned over Osiris og tager en dråbe frugtbarhed, og sådan bliver hun gravid med Horus. Så går der 9 måneder, og Horus han bliver født. Men Isis og Osiris er bange for, at Set skal få at vide, at Osiris lever. Så de lever et liv langs med Sivene ved Nilen. Så finder Set ud af, at Osiris stadig lever, og han bliver æderspændt. Han bliver rasende. Og han finder Osiris, og så sætter han ham ned i kisten, skærer kisten op i 14 dele, spreder alle delene ud over landet, og så er han glad. Så kommer de to madammer på banen igen, Isis og Neftis. Og de sørger, og de er fortvivlede, og de tænker, vi bliver nødt til at finde ham. Så tager de ud
og så drager de ud i landet for at finde alle delene. Og de finder alle delene. De siger, at de finder Osiris' hjerte på Philae, for det er Isis' hjem. Det er her, hun har hendes tempel. Vi kommer til at besøge Philae-templet i morgen, og man siger altså, at det er her, de fandt Osiris' hjerte. Så samler de delene sammen, men de skal have lidt hjælp. Så de får fat i Isis, eller Neftis' søn, Anubis. Anubis, han er kendt med en mand med sådan et chakalhoved. De får fat i ham, og han hjælper dem med at samle delene sammen, mumificere delene, og så sætter han sådan noget laner rundt om, hvidestrimler laner rundt om, og dermed bliver Osiris til verdens første mumie. Og derfor så kan Osiris ikke længere være konge over jorden, så han går ned i underverdenen, og så er han konge over underverdenen. Men så har vi jo stadig Set. Fordi Set, han står der og regerer menneskerne i verden, og de er ikke særlig glade for Set. Og så vokser Horus op og finder ud af, at hans far er blevet dræbt ved Sets hånd. Og så sværger han, at han vil hævne sin fars død. Og det er det, vi kan se på de relieffer, der kommer her. Der var en masse kampe mellem Set og Horus. Og i de her kampe, i en af kampene, der stikker Set Horus' øje ud. Og så tager en gud, der hedder Tot, han er videnskabens og skrivernes gud, han tager øjet, helbreder øjet og sætter øjet ind igen i Horus. Og det er det hellige øje, og det kan I faktisk se her. Det er derfor, vi har det her symbol. Altså det hellige øje på Horus. Så der kommer en masse kampe, hvor de virkelig er oppe og toppe. Og så kan Set godt se, at Horus han er ved at vinde. Så hvad gør Set? Han forvandler sig til en lille flodhest, og lille er den, fordi ondskaben er koncentreret og svømmer i og hopper i. Så sætter Horus i gang efter ham, og så får han hjælp af menneskerne. Først så laver de nogle menneskespyd, og så prøver de at spide ham her. Kan I se en lille ting, hvor de prøver at spide ham? Det virker ikke rigtigt. Menneskespydene praller af på ham. Så skal I komme lidt længere ind her. Og her, der er det altså beskrives jagten på Set. Så de prøver at lave alle mulige ting for at få fat i Set. Så de lavede menneskespydene. Det virkede ikke rigtigt. Så kom guderne ind over, og så prøvede de at lave sådan en blanding af gudespyd og menneskespyd. Ja, det stikker lidt inde i Set, men ikke helt så meget. Så prøver de at lave nogle helt rene gudespyd for at se, om de kan få fat i ham der. Og hvis I kommer herover af, så kan I se, at Set han vender på hovedet, og de kastrerer Set. Og så begynder Set at vokse, fordi han er jo blevet kastreret, så ondskaben er ikke koncentreret længere. Så når I kommer længere ind, læg mærke til, at flodhesten bliver større og større, jo længere I kommer ind mod. Se, den bliver lidt større her. Den bliver lidt større her. Kan I se det? Yes. Og lidt større der. Og så lige pludselig, Så er den lille igen. så er den lille igen. Og hvorfor er det? Hvorfor er flodhesten blevet lille igen? Den er død? Nej, det er den ikke. Se, ondskaben skulle jo ikke være koncentreret længere, så den skulle blive større og større. Men da man lavede reliefferne her, så ham, der lavede den her relief, han lavede en fejl. Så han skrev oppe et eller andet sted heroppe ved hieroglyferne, undskyld, her skulle han have været større. Så her skulle han have været større. Det var en fejl for ham, der havde lavet så stor. Og her har Horus endelig fået fat i ham. Han kan ikke løbe nogen vegne nu. Bag ved ham, der står hans mor Isis. Og Horus, han vil jo dræbe ham, men hans kniv er noget sletten.
Så han siger til hans mor, Isis, han siger til hende, kan du ikke lige gå over og hente en kniv, for den her kniv, den er altså slatten. Jeg kan ikke dræbe ham med den kniv. Så siger hun til ham, men er du sikker på, at jeg skal lade dig være alene med Seth? Han er jo så snu, han kommer nok til at fortælle dig alt muligt, så slipper du ham fri. Nej, siger Horus, hvad tror du, jeg er? Selvfølgelig gør jeg ikke det. Gå du bare hen og hente den kniv, jeg skal nok passe på ham. Så går Isis hen og henter den kniv. Og så kommer Seth på banen. Horus, ved du hvad, det var slet ikke min mening at slå din far ihjel. Og jeg elsker dig jo, Horus, og jeg elskede også din far, og jeg er jo din farbror. Jeg lover, hvis du slipper mig fri, bare henvis mig derude til ørkenen, så skal jeg nok lade være med at lave noget. Og jeg skal nok holde mig væk. Bare kommer ud i ørkenen igen, så skal jeg nok holde mig væk. Og hvad gør Horus, det lille pattebarn? Han slipper ham fri. Så kommer Isis tilbage, og så falder Horus i Isis' øjne. Fordi så kommer hun tilbage og ser, at han alligevel har sluppet ham fri. Han er alligevel faldet for fælden. Og så bliver Horus, så kommer der et andet aspekt af Horus. Horus, han er jo solokrisgud, men så kommer det her andet aspekt af Horus, hvor han også er et lille barn. Og hvorfor han er det her lille barn, og hvordan det så bliver til, den historie, den får I også i morgen. Vi får travlt i morgen, hva'? Ja, meget. Fordi så kan du sidde og høre det. Jeg er jo simpelthen ikke råd til mig. Ja, så kommer lyset jo lige ind på ham. Det er jo klart, når det er hans.